Forstår du, hvad jeg mener? Holst, forstår du, hvad jeg mener? Sådan, okay, lad mig give mig et eksempel, lidt eksempel. Jeg kan bedst lide den gule fondsaft. Holst, forstår du, hvad jeg mener? Og det var aldrig sådan noget, altså som den der med fondsaften, det var aldrig sådan noget berigende, hjernevridende, altså hvis han godt kan lide den for gule fondsaft, så ved jeg godt, hvad han mener, altså. Nej. Okay, han mener dig. Nej, det var ikke det. Det var noget andet. Ja. Nej. Åh. Er der noget på dig? Ja. Noget jeg må få? Nej. Okay. Jeg holder øje med dine ting. Ej, der despawnede de. Det gjorde det ikke. Er du sikker? Virker back commanden egentlig? Nej. Jo. Så jeg går hele vejen ned. 5 lang. Ikke. Så prøv at tænke dig, at jeg skal grave det ud. Ja. Jeg faldt lidt ud igen. Jamen det er du god til, jo. Ja. Jeg tror, at du er den med bedste parkour skills her. Super. Har du startet den, Rasmus? Ja, jeg er bare lige ved at lave nogle ændringer på den. Nå okay, skal jeg tænde for en optagelse? Det kan du godt gøre. Jeg skal lige have muted den, for ellers kommer der dobbelt lyd. Det var ufatteligt, som vi strækker os hver evig eneste gang. Ja. Nå. Movies og fraps og der og go. Wow, det var et lille billede det her. Og det kører. Og 50 fraps, det er, eller frap, 50, Nå, og det ser fint ud. Yes, men så er der jo faktisk kun at sige, goddag, mit navn er Holst, eller, fuck. Hej, mit navn er Holst, og velkommen til endnu en omgang Minecraft Towny i den nye omgang sæson af Towny, som hedder Towny 2.0. I dag, eller i aften, vi livestreamer igen i aften, vi kan begynde at kunne lide at livestreame meget, så... Men i dag, der har jeg Rasmus med. Goddag. Ja. Goddag. Og så har jeg Henriette med. Ja. Med veninde. Sig hej. Det vil hun ikke. Det ville hun ikke, nej. Okay. Er det fordi hun er generet eller hvad? Hun gider bare ikke. Okay. Ej, hvor er hun kedelig. Nå. Ja, det er det. Hvem er hun? Okay, hun er Christina, eller hvad siger du? Det kan igen. Skal vi nu snakke om det igen? Faldt du ned igen? Nej, skal vi snakke om det igen, Holst? Hvad for noget? At hun hedder... Hvad hedder hun? Jeg fik ikke fat i det. Ikke noget. Glem det. Hvad hedder hun? Ikke noget. Glem det. Okay, har I ikke noget? Jeg hedder Christina, okay? Godt nok, jamen så havde jeg jo ret fra starten af. Ja. Ja. Det forstår man. Jeg kunne godt være, at jeg ikke må sige det. I bliver uvenner over et navn. Ja. Ej, det gør vi jo ikke. Bare sådan helt. Det vil jeg helst ikke gøre, fordi så kunne jeg ikke til rømme. Ej, jeg tror, vi får en meget sjovt rømme. Men ja, vi livestreamer igen. Ja. Og det er Rasmus, der er host Ja, på så... den livestreaming. Har du åbent for... Jeg har tændt for fraps. Ja, Og ja, jeg skal lige have chatten frem, selvfølgelig skal jeg det. Ja. Ellers så skal jeg bare skifte frem og tilbage hele tiden, og det er ikke altid lige sjovt. Hvad skal jeg lige her? Jeg kan sgu da ikke huske, hvad din Twitch er. Den har jeg hernede, garanteret i en samtale. Undskyld, at det står lidt stille. Det er bare lige, fordi jeg skal lige have fundet Rasmus' Twitch. Har du sendt den i en privat besked til mig? Nej vel? Nej. Nej, okay.
Det må være i samtale, så. Twitch 00. En dygtig pige. Så sender jeg også lige beskeden ud til folk på Facebook. Ja. Der var det. Og så håber vi... Kom og se os klokken 22. Den er 12 minutter bagud. Eller 14 sekunder bagud. 30. Okay. Nu er det til Christina. Hun tænker lidt, hvorfor fanden kører den ikke samtidig? Sådan der. Og så har jeg chatten åben, og folk kan bare skrive. Så skal jeg nok besvare deres spørgsmål, eller prøve på det, og nu kan jeg se, at der er allerede 2, der kigger, som er også selv garanteret. De kommer nok lige om lidt væltende for at se. Jeg lukker lige døren, det kommer lige til om lidt. Sådan. Ja, du ved, stor nummer af stads. Stort nummer. Nå, men jeg forstår ikke, hvorfor... Nå, chatten du loader, det er derfor, jeg ikke kan se den. Nå. Men i dag skal jeg lave det her område her. Jeg skal fuldstændig lægge stone slabs, eller stone bricks, i hele skidtet her. Ja. Det kommer til at tage lidt tid. Det er også derfor, vi laver den i en kombineret... My precious. Jeg fik lige min precious her. Gjorde du? Ja. Søger by? Nå, okay. Jamen, fair enough. Så går du bare og skyder hende, eller hvad? Søger by? Jamen så stik hovedet ud af døren i stedet for. Jeg kig ud af vinduet og se, der er en by. Nej, vi tager ikke så gerne folk med ind i vores by, fordi at vi ved, at de kommer hurtigt til at gå galt. Folk, de kan aldrig respektere reglerne. Nej, det gør vi ikke engang selv. Nej, nemlig. Byg ikke noget, medmindre vi optager eller livestreamer. Ja. Det er vist det værste, vi har lavet. Puha. Og så byggede vi lige en hel by, kun når vi ikke optog. Ja. Vi lavede aldrig noget, når vi optog, det var bare sådan en, så skal jeg lige lave den her kyllingefarm. Hvor at vi bare optog, eller vi lavede ved med at optage, når vi skulle bygge de store ting. Ja. Så har vi lige bygget hele slottet ud, Okay, om fra normal sten til kobbelsten. Og jeg kan bare se dit problem. Du har en edderkop i gangen nu, eller hvad? Ja, der var lige et par edderkopper der. Godt at tage mig bagfra det, og det var ikke så rart. Fordi Jeg ved, du kan lide det. Fordi jeg tager slet ikke tænke på, hvordan børnene vil se ud, hvis man krydsede en gris og en edderkop. Man vil selvfølgelig få en spider-pig, men... Spider-pig. Oh, he does is a spider-pig. Spider-pig. Now with fresh air. Slår vi lige den fyr det. Slår vi lige hans knæ af. Hans knæ. Ja, hans knæ. Hans knæ. Hans knæ. You are knæ. Du har allerede fået nogle beskeder. Du siger, det kommer til det. Hvorfor, hvad sker der for chat? Ej, hvor er det dejligt, Henrik. Det er jeg glad for at høre. Er Henrik tilbage? Ja, det fortjener altså sådan en her. Ja, det er dejligt, du er med igen, Henrik. Men du så en er. Welcome to the room, skriver han bare. Jo tak da. Ej, hvor det irriterende, jeg ikke så hans beskeder. Jeg kunne godt tænke mig at se det, for han er jo åbenbart en stor fan af vores livestream. Hvis jeg så kan komme med et forslag, så kan du minimere Minecraft, og så kan du så skubbe vinduet, så du kan se... Det har jeg gjort. Nå, okay. Det har jeg gjort. Du lægger bare... Yeah! Han skriver, at han er en stor fan, åbenbart. Yay. Det var også grunden til at lave den der. Og jeg håber virkelig, at han skriver videre til folk, at de skal komme og se vores
livestream, altså. Jeg synes, det er fedt, at der kigger. Er der nogen, der overhovedet gider at kigge på noget? Altså, okay, I har lavet YouTube i et stykke tid nu. Ja, dig og så Miki, men jeg ved ikke, om det er en fan til sådan os sammen, eller om det kun er jer, eller om det er blandingen mellem jer og så mig, eller bare mig, eller hvordan han er fan. Det har jeg selvfølgelig gjort. Fantastisk. Det var dejligt. Ved du hvad, du fortjener sgu sådan lige sådan en her igen. Ej, hvor dejligt. Og jeg tror, der kommer en forklaring. Jeg tror, at vi skal jo tænke på, når vi svarer på nogle ting, så svarer vi jo 14 sekunder senere. Vent lidt, det slår mig pludselig. Hvad? Hvis streamen er 14 sekunder bagud, ikke? Ja. Og vi taler 14 sekunder længere frem i tiden. Vi taler til fortiden. Holy shit. Vi snakker til fortiden, og det har du fundet ud af nu? Ja, jeg har lige... Fuck, hvor du genial. Jeg har lige sprængt mit eget sind direkte til munden. Det tog lige envejstur til munden. Hold da op og lugter af ost her. Ellers er det bare mig. Det ved jeg ikke. Det er bare dig, der lugter ost. Det kan godt være. Jeg forstår det ikke. Jeg tog ellers et bad for 3 uger siden. Hvad var det, jeg skulle? Nå ja. Vi er snart færdige med glasset. Eller jeg er snart færdig med glasset. Tror du, der er nok glas så? Jeg har 1, 2, 3, 4, 5 stacks. Jeg burde måske få de køer til at hygge sig lidt mere. Hvis vi har viden nok til det. Dyreporno for the win. I knew it. Man ser bare overskriften. Gris får køer til at havle. Ja. Vidste I at... Okay, det... Nej, jeg vil ikke vide noget sagt. Okay. Ej, okay, kom med det. Ja, jeg så sådan et... Da jeg så meget tv, der så jeg meget Discovery Channel, og der så jeg sådan et program, hvor de fortalte, at åbenbart hvis man afspiller tonen B på en tuba, så kan man gøre, alligator liderlige. Fordi det åbenbart lyder som deres paringskald. Ej, hvor klamt. Ja. Nej, skelet i bum. Det er bare sådan helt... jeg kan godt lide musik, men jeg kan altså ikke klare at høre klassisk musik med alt det tuber. Jeg bliver bare så liderlig. Ja. Har I så tænkt på, at jeg så Discovery Channel, ikke? For ikke så længe siden. Eller for et par... Altså, jeg ved godt, at det er lidt stykke tid siden nu, og der snakkede de om, at Australien var i chok på grund af, at ham der bryderen, ham der bryder med krokodiller, han er død. Jo, ja. for et stykke tid siden. Ja. Og jeg tænker bare, at det kommer som et chok, at de er i chok over, at han døde. Hvordan kan han være i chok? Hvordan kan man være i chok over noget, som man bare gik og ventede på? Altså, ja. Han slås med fucking krokodiller og alligatorer. Ja, var det ikke ham, der fik en rokkes pik gennem hjertet, eller hvad det var? Jo, det var en fucking fladfisk, der fik ham. Jeg tænker også sådan lidt, de der krokodiller, de må godt nok være øveagtige, bare sådan sidde der. Ja. Okay, drenge, for satan, vi skal altså op os nu, fordi at det var en fucking fladfisk, der fik ham. Ja. Han har kilet os på halerne og puttet fingre i rektummet på os og kaldt os skøre og slåsset med os, men så er det en fucking fladfisk, der får ham. Altså, hvad sker der? Man ser bare også det der, altså, det er bare ligesom hvis man får hjemmeværnet til og hvad hedder det, eller de danske tropper kommer hjem fra Afghanistan og siger, vi kan ikke klare det mere, vi har prøvet, de kommer hjem alle steder fra og siger, nu kan vi ikke mere. Og så 2 dage efter, så kommer der sgu lige en dernede, fisk og rammer dem lige i fjeset. Nej, så tager hjemmeværnet derned og siger, er der nede i 2 dage og kommer hjem igen, så er dagen klar, så kan vi godt tage kage. Altså, det ville være det samme. Ja. Bare så tale øv. Ja. Ej, det kunne egentlig også være meget øv, hvis alle de der tropper der tog tilbage. Slask, så ramte lige en fisk i en af de der terrorister til ansigt. Okay, jeg overgiver mig. Så er det roligt. Wow. Saddam Hussein var fundet mange timer før, hvis det havde været hjemmeværnet, der havde
havde beordret dem, eller ordnet situationen dernede. Mm. Det kunne være, at jeg skulle tage den her boner og massere den, til vi får det hvide stads ud af den, og så får de her gulerødder til at gro. Du er også gusten, Rasmus. Jeg ved ikke, hvad du mener med det. Nå, Henry. Jeg har et spørgsmål til dig. Er du med os? Jeg ved ikke, om han er med os. Jeg håber, jeg får et svar på en besked. Jeg holder øje med chatten. Meget, meget koncentreret. Er han hoppet fra, eller hvad? Hvor mange af jer ser streamen? Jeg gør. Eller jeg bliver jo nødt til det, ellers skal jeg ikke have chatten åben. Ja, og jeg ser den også. Hvad med dig, Henny? Det ser du ud på den? Nej, så er Henry fucking skrevet. Altså, ja. Eller, jeg gjorde. Men gør du nu? Hvad? Ser du den nu, eller? Jamen, nej, ikke lige nu. Fordi at, jeg skal lige ordne noget her. Okay. Så tror jeg i hvert fald stadigvæk, der er en med. Og det er nok Henrik. Men han svarer ikke. Ja, hvad pokker så? Nå, jeg ville ellers bare høre, om han havde fået nogle venner med til at se det. Selvom man har liket det ud jo, eller linket det ud. Så man har hørt fra nogle venner, der havde været med til at se det lige nu. Jamen du ved, hvis I ikke ser det, så slikker vedkommende ham skulle lige i ansigtet. Det er den eneste måde, han kan få folk ind på. Det er altså bare lige... Og så... Jeg ser med. Yes, sådan. Henry er stadigvæk med. Oh, you are so ugly. Well, thank you. You look ugly too. Har spurgt... Hvad? Men de spiller ikke Minecraft. Det er kun mig. Okay, så sidder du og spiller Minecraft, imens du... Hey! Der er mange nu. Nu kommer der mange. What fuck? Wow, så opdaterer den ikke for mig. Hej. Det gør den heller ikke mig. Hej. Nej, følger med. Ja. Ah. Okay, jeg tror, at den er lidt længere end 14 sekunder nu. I delay. Undskyld, jeg siger det, men... Ja, det er den. Ja, okay. Jeg tror, den er skruet op på sådan 30 eller sådan noget nu. Okay, fint nok. Det er bare fordi, at de er sådan lidt lang tid om at svare. Jeg er norsker, okay? Hold da op. Jeg skal vist lige have opdateret... Der er et eller andet galt, for der står stadigvæk, at der er 3 inden at kigge, men ja, jeg har kun... prøver at opdatere streamen, så tror jeg, den ændrer sig. Nej, det gjorde den ikke. Nej, ikke okay. med mig i hvert fald. Ja, så er det sådan nok bare lidt... Ja, jeg tror, den er sådan lidt buggy i det. Ja, også okay. Det er Twitch. Det er dem, der har fejlene. Hvis der er nogle fejl, så må I skrive til dem. Vi kan ikke gøre så meget ved det andet end at sige ja og amme. Ja. Ja og amme, altså. Ja, amme. Men det er dejligt at se, at vi har en norsker med. Jeg ved ikke... Det er i hvert fald noget, jeg ikke har prøvet før. Jeg ved ikke, om han kan forstå, hvad vi snakker om, altså. Nordmand. Nordmand. Ja, Ja, en norsker. Nej, nordmænd. en nordmand. Nå, okay, nordmand. Undskyld. Don't hate, don't hate. I'm just fluffy. Du er bare pjusket. Jeg er plustret. Ja. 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 Oh yeah. Smooth jazz. Det er det, min baby siger. Mau, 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 mit hjerte hopper op. Da-ba-da-ba-dej-dej. Det bliver ved og ved, tralalulala, siger jeg elsker dig. Yep. Tralalulala, siger jeg elsker dig. Jeg kan også godt lide dig, men Du min baby. Skal der stemmes i munden? Hvad? lige et øjeblik. Jeg tror lige, jeg åbner for oversæt. Lige for at være sikker. Hvad siger? Det er det, jeg er ved at finde ud af. Beklager, vi er ikke så gode til norsk, selvom det er lidt overraskende. Eller jeg tror, han siger, skal den streame i morgen? Det...
Skal der streames i morgen? Ja, i morgen. Måske. Måske, altså det er sådan lidt... Vi er ikke sådan et bestemt Jeg elsker tidspunkt, også vi gør. dig, hold smiley. Okay, fantastisk. Jeg kan... Ja. Er du på den her server? Nej, han kommer på i morgen, tror jeg. Nå, fantastisk. Jamen, vi er da meget glade, hvis fansene, de sådan lige, viser sig. Seerne. Ja. Ikke fans. Undskyld, I er jo ikke fans, hvis I ikke kan lide det, vi ser. Eller det vi ser. Hvis vi ikke kan lide det, vi ser, så er I ikke fans. Hvis I kigger med, så I ser, og hvis I sådan står... så er fans. Og så... Jamen, det har han lige skrevet. En af dem. Henrik, han har lige skrevet, at han elsker mig. Ja, så har vi... Værsgo. Jeg har fået min første fans. Fantastisk. Og jeg har en niece. Jamen, Jeg er en fan. Den største. Sådan. Så kører det. så kører det. Så er Holt sgu glad. Så bliver han sådan lidt... Nej, nu stopper du altså. Rasmus, for delen af... Det kan godt blive gusten, det her. Nå, mit navn, er... Okay, norsk er sådan lidt tvetydigt, fordi på dansk der hedder det... Mit navn er... Bla bla bla. Her, der de skriver navn, mit er. Ja. Jamen, vi skal nok holde øje med det. Vi skal i hvert fald prøve. Vi er i hvert fald på, og vi skal nemlig optage. Vi skal optage, hvad hedder det, ja, bare normalt. Altså, jeg optager jo, når jeg har... Nej, ikke igen! Hvad skal Nej, der? du faldt ned igen. Ja. Hold hus. Det står mig pludselig. Jeg får ikke dødsbeskeder. Det her. Får du ikke dødsbeskeder? Nej, Det gør jeg heller ikke. What the fuck? det Er den kan... holdt om på den? Det ved jeg ikke. Det kan være, den ikke viser det, der sker inden for ens egen gruppe. Eller ens egen by. Men det er sjovt, at jeg ikke har set nogen overhovedet i et stykke tid. Det der er ellers synd, de er så sjove. Au, for helvede, creeperfuck. Creeper fuck. Ja. Altså creeper, der fucker. Ja, den fucker i hvert fald mig op. Ja, det kan du nemlig lige, kan du. Nej, det kunne jeg faktisk ikke, fordi jeg er eksploderet ud over det hele. Nå, jeg har lige set det på kameraet. Hvordan ser Det er der altså nogle kvinder, der godt kan lide. Jeg kan godt lide mit ansigtsudtryk. Hvad ser der? Ser der igen på streamen, det er fucking nice. Det er så perverst, Hvad siger I? Siger I, vi er perverse? Ja. Ja. Men jeg ved godt, at I kan lide det. Au. Jeg ved, I kan lide, at vi er en lille smule perverse. Ellers var I ikke her nu. Jamen, det er ligesom det hver eneste joke nogensinde efterhånden er blevet baseret på. Altså, Ja, jokes. man kan snart ikke fortælle en joke, uden der kommer en lille penis ind i, eller sådan noget. Der kommer sådan en lille penis ind i joken, og så bliver det bare sådan, okay, er I også sådan, sådan lidt pædofile, altså? Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Jeg håber ikke. Ej, men jeg sidder jo her med min hyldebær blomstrik. Ja. Det er nice, det er nice. Jeg skal ikke have ændret teksten, for jeg skal skrive /stream bagefter også. På min YouTube-videoer. Ja. Jeg er blevet nødt til at skrive, se med næste gang. Se med i næste episode. Ved du hvad, jeg smider lige til jer, der lige kigger med, så gør jeg lige det, at jeg gør det, at... Jeg ved ikke, hvor stor fan I er, eller hvor stor, at du er fan, Henrik. Men det jeg gør, det er, at jeg lige smider et link til min... Til din jøjtøj. til min bedre YouTube. Så kan I hvert fald se med. Drink. Og den kommer der. Værsgo, der er lige et link i skærmen. Okay, gæst. Aha. Og du staves med K. Aha. Det var spændende. Det er spændende. Ej, jeg var jo ikke herinde, da I snakkede om hendes navn. Hendes navn. Ja. Christinas navn. Jeg var ligesom en at snakke med en anden person også. Mit navn.
Dit navn. Navn. Dit navn. Dit navn. Wow, er det et jordskælv? Ja, og jeg blev lidt tag noget der. Nå, det forklarer, hvorfor jeg ikke kunne finde koen. Den er begravet sit hoved inde i en væggen. Det gør du bare. Du ved godt, der er lige lidt ude, ikke? Hvad? Du ved godt, der er lidt lige ude. Piu. Ved du, nej, det tror jeg ikke, jeg. Døde den? Nå, den døde. Det håber vi ikke. Stakkels den. Ikke rigtigt. Det var lige ude. Jeg ved godt, der er det. Nå ja. Hvad er der egentlig hernede? Oh shit. Var det det? Fuck! Holy shit. Hvad fuck har du fundet, Rasmus? Nej, jeg har fundet. Du siger bare, holy shit! Nå, det var fordi jeg er tilbage. What? What? Hvad? Jeg hoppede lige ind over vandet, som om jeg var Jesus. Nå, Jesus. men du døde også, kan jeg se. Ja, jeg fandt et jordskælv, og jeg ville lige ned i det. Uretvis var der ikke lige flere blokke under der, hvor jeg gravede. Ikke før sådan mere end 23 blokke nede i hvert fald. Du skynder dig ikke. Ja. Jamen, hvor mange er vi nu? Vi er 5. Hold da op, der er 5, der er med. Jeg er også lige kommet på. Okay, så er der 2, der kigger med. Ja. Hvis vi regner mig og Rasmus, og så... Jamen, du ved... Hvad? Vi tæller som andre personer. 2 sekunder. Så er det bare mig og Rasmus igen. Ja. Og velkommen til de nye, der kigger med. Jeg ved ikke, om der kigger nogen nye med, men det er sjovt at sige. Tja. Au. Okay, jeg overlever. Hey. Jeg ved ikke om... ved du hvad, jeg har gjort sådan, så at din video er blevet set 45 gange ekstra. Holy balls. Fordi jeg kan huske, at den stod på nogle af 390 i går, ikke? Ja. Og nu står den på 495. Og der er kommet en ekstra med en. Velkommen, du er ekstra person. Velkommen, Du må godt skrive chatten, så vi ved, hvad du hedder, hvis du gider. Og det er bare helt perfekt, hvis du gad det. Ja, vi elsker at høre fra jer. Vi Hvad elsker det virkelig. Vi vandt 2... Vi vandt... Okay. Kan du ikke lige oversætte det? Vi vandt... noget 2 guld og 1 sølv og et bronze i dag. I Norge. I Norge? På hvilken facon? OL eller hvad? Vinter-OL? Er det ikke sådan noget, der er lige nu? Ja, OL-guld. Og sådan noget, så... Jamen det er da godt klaret. Tillykke med det. Jeg synes, det er dejligt, at I sådan også holder os opdateret, fordi jeg ved ikke en skid om OL. Nej. Undskyld, jeg siger det, men altså, det er ikke... Sport er ikke det største, I går efter. Nej, det er det heller ikke for mig. Det er mere kvinder, så... Hatchicha. I see what you did there. I twisted into some pervert thing. Yes. Så står Henriette bare her. Og kigger ned i jorden. Nå. Jamen, det... Men jeg siger endnu en gang tillykke. Jeg ved ikke, hvor gode de danske OL-spillere er i år, men det er fandme fedt at høre. Forhåbentlig er det bedre, end vi var i håndbold. Jeg håber virkelig, vi er bedre end i håndbold. Ja, jeg har i hvert fald hørt, det gik af lort til. Ikke fordi jeg så det, men... Det gik meget lort til, tro mig. Var det ikke... Det var sådan lort med lort på-agtigt. Lort med ekstra pis. Ja, og vi har 2 chests fyldt med lort. Bogstaveligt talt. Nå. Jamen, men hvad kan vi snakke om? Jeg beklager virkelig, men der var sgu ikke noget toilet. Vi har ikke bygget noget endnu, så... jeg blev nødt til at gøre det, ikke? Jeg bare står foran alle folkene der. Jeg undskylder virkelig igen på min holds vegne. Vi kunne desværre ikke holde os. Vi betaler selvfølgelig for rengøringen, men ellers så gik spillet totalt fedt. Det var lort med lort. Jeg har fundet en mine. Altså en gammeldags mine. En forladt mine, ja.
fantastisk. Altså, det er jo bare guld værd. Ja, der kommer sgu lige away for den her Mina, sådan der, doink. Gadinka doink. Jokes, dit God. vilde svin. Edderkop spawner. Au, fuck dig, edderkop. Edderfuck. Nu passer du altså på, ikke? Jeg prøver. Du passer på, ikke? Jeg vil ikke miste dig. Jamen, tro mig, jeg er sådan en fantastisk person, så jeg vil heller ikke miste mig selv. Du er person, Oh god. Hvorfor skal gift være så retarderet? Her er et liv tilbage nede i en hule, hvor der kan lure et monster lige rundt om hjørnet, bogstaveligt talt. Den kan bare lige dukke som Oogie Boogie! Surprise Bot 6! Jeg kan bare se dit ansigtsudtryk, når du smadrer det der. Og det kommer lige nu. Det er lige nu. Altså, hvis I ser livestreamen, ikke? Så det jeg ser jeg sådan lige nu. Hov. Der var lige noget sten over hovedet der. Prøv at se her, jeg stiller mig lige herude og nyder den gode udsigt, imens jeg lige går en tur. Kan du ikke lige underholde den imens? Jo da. Jamen, det er på tide at fortælle historien om min korteste hardcore let's play til dato. Jeg havde lige startet et hardcore game op, og jeg var klar, fordi jeg synes selv, jeg er ret god til hardcore. Og jeg havde så lige stået og masseret det 3 dage indtil det poppede ud, og så skulle jeg selvfølgelig skaffe noget sten, så jeg kunne få noget bedre udstyr end bare Jeg tror, jeg skal sætte en top på. i stedet for det der dårlige træ. Så Du sidder nemlig henne med et stykke. jeg hoppede ind i en hule og begyndte at grave ned efter stik. Og så var der edderhak med et jordskæld lige ned under mig. Og jeg faldt og sagde, åh nej, jeg dør, oh shit. Jeg holder stadig. Ej, han må lige hente et eller andet. Et eller andet. Tøser, I skal altså lige slukke for den der livestream. Vi kan bare høre det igen. Gange 2. Hvad? Vi kunne høre det gange 2. Der er genlyd. Ikke længere. Der er ikke længere genlyd. Oh god. Jeg er faktisk lidt bange, jeg. Det er 100 år siden jeg sidst har været nede i en hule med kun et halvt liv tilbage. Normalt plejer jeg at klare mig ret godt, men når man ikke har noget som helst mad af nogen som helst får med sig, så bliver man sgu sådan lidt paranoid. Har du paranoia? Goddag Kasper, hvordan går det? Jeg har slet ikke live, optaget. Hej Kasper fra Danmark. Kasper Danmark, okay. Er det nogen, altså... Kasmark. Au! What the fuck? What the fuck? Vi vandt 2 OL-guld og et sølv og en bronze. Ja. Altså, Nej, det er rigtigt. Jeg ved ikke om I... om Kasper, om det er en jeg kender. Kender der Kasper? Faktisk Nord. Kasper efterskolen, eller er det bare random Kasper? Det er Kasper fra Danmark. Wow. Det havde jeg nok regnet. Må gå, men det er på min top 5. Fantastisk. Mange tak. Jamen, vi takker dig. Ja, vi takker på denne måde. Det er den måde, vi takker folk her. Vi er knop vores sender mod hen. Hvad er så smukke? Jamen, det ved jeg ikke. Jamen, det ved jeg virkelig ikke. Nå, jeg skal i hvert fald have hentet mine ting igen. Så meget ved jeg. Hvad skriver han? Fandt bare lige denne stream. Random. Jamen, velkommen da. Jeg håber virkelig, at du bliver her længere end de forrige, der har fundet det random. Fordi vi elsker at, at livestreame og fortælle folk om vores random liv. Ja. Det er her, hvor vi virkelig... Det er her, hvor vi kan slippe vores eneste spændetrøje sindssygt ud. Og det er virkelig spændetrøje sindssygt ud. Yep. Det er sådan, hvad fik du i går til at spise? Jeg spiste bare råt kød. Nå, hvad for en slags råt kød? Nej. Menneske.
Ja, okay. Stream er 10 sekunder foran. Det passer nok meget godt. Jeg prøver at få det her til at passe. Der skal sidde og der. Og der. Nej, det er ikke der. Så skal den så gå skråt det her. Sådan der. Men det er min deadpoints, det her ikke. Nej, det er det ikke. Fuck! Hvad? Kunne de høre det, vi lige sagde? Nej. Okay, så det bliver. Nu kan du godt høre, hvad vi sagde. Ja, det var. Spil din... Ja, nu kan vi godt høre jer, hvad I sagde. Nå, det er slet meget. Det ved jeg godt, jeg før. Nej. Piger. Hvornår bliver I voksne? Den dag, vi fylder 18. Ja, det giver god mening. Ja. Nå, men til det nye, det her, det er vores lille Towny-projekt. Vi havde et Towny-projekt, som man kan se på min YouTube-kanal. Og den kan jeg lige linke igen, sådan så jeg faktisk den har den. Det her, det er min YouTube-kanal. Så da jeg sagde, at der kom den, det var det, at så kan I lige tælle op på, hvor stort det lavede det er på livestream. Men tjek det ud, det er vores gamle Towny, I kan se på, der hedder Towny 1. Den, der hedder 2.0, det er den her, hvor at det er livestreamingen, der kører. Men det kommer først ud i løbet af de næste par dage, fordi jeg lægger et afsnit ud hver dag, og så gør jeg det sådan, så det passer. Jeg ved ikke, hvem der skal lægge ind, og nu ligger Christina ind, og så må Fucking nice! Det er fordi, at... Okay. Skal vi lige forklare de nye? Vi har nogle piger med jo. Den ene af pigerne, hun hedder Henriette, som er, en rigtig sød pige, som har en veninde på besøg. Den her veninde, hun hedder Christina, og hun skal så sove hos dem. Så åbenbart, så skal hun ligge inderst. Nå, okay, nu klingede det. Nu forstår du det. Nu klingede det, ja. Nu var der sådan... Jeg ved ikke. Det var ikke sjovt. 93. Jeg kan ikke gøre for det, undskyld. Hvad griner han af? Det er da min mor sagde. Det kan være, sagde hun da. Ja, du skal ikke huske. Hvad er der sjovt for det? Jeg aner det ikke. Det lød bare som om... Jeg forestillede mig bare, dengang man var lille, der lå man bare i den samme... Eller man blev placeret enten i en seng ved siden af, eller så kunne man få lov til at ligge inderst i sengen i revnen. Ja. Ja. Det var det, jeg forestillede mig. Ja, det ved Det er jeg. også meget hyggeligt. Så skulle da ikke grine. Jeg kan bare det, undskyld. Jeg slår den rekord den anden dag, Christina, fordi jeg Jeg ved egentlig godt, at jeg skulle gå ud og fyre på, men jeg orker det simpelthen bare ikke. Hvad skal jeg tage, hvad skal jeg op? Sådan, ja. Så er jeg tilbage i business. Er du tilbage i business? Skal vi se. Så er jeg tilbage i business. Har du et specielt tidspunkt, du skal i seng i dag? Ikke specielt. Fantastisk. Så vi kunne faktisk godt livestreame, indtil vi ikke gider mere? Ja. Nice, det har jeg manglet. Fordi nogle gange så tænker man bare, at man kunne godt lige livestreame en halv time mere. Og så har du bare sagt, nu er jeg altså i seng. Hey. Nu bliver slået med mit kort. Banke. Nej, ikke Christina. Hvem det er? Bank. Okay. Dem der ser med, vi er faktisk kommet op på 6 personer nu, der ser med. Fantastisk. Fordi der er 2, der ser med. Rasmus ser med, jeg ser med. Så har vi sgu 6 personer. Kasper, den her stream er grunden til, at folk dræber sig selv. Farvel. Jamen, bye da. Det var hyggeligt at møde dig. Det var sgu... Okay, det var faktisk sjovt. Den skulle han... Hvis han havde blevet, ikke, så skulle han ikke være bandet for den, fordi det var fucking sjovt. Jeg ved hvad, han fortjener sgu en. Ja. Exactly. Oh my god, Christina! Jeg skal stå virkelig den planke rekord nu. Okay. I love it.
I love what? Hvad er det, han godt kan lide? Alt. Han kan bare godt lide alt. Han kan lide det. Han kan lide det alle steder. Er her stadigvæk? Ja, det kan vi se. Men det er også... Altså, hvis du vil blive her, så bliver du her. Hvis du ikke vil være her, så er det fint nok. Ja. Altså... Hun tog Men du det. skal bare lige vide, at man skal fortjene den her. For helvede! Hun er så uantyve. Prøv at tænke på, at der kom det kun på 49. Sådan lyder det, når kvinder de har deres sure øjeblikke. Og hun slår en rekord i Flapping Men Bird. det var også sådan, jeg lød, da jeg blev meget irriteret på et spil engang. I Fapping Bird. Hedder den Fapping Bird? Det tror jeg. Klamt. Hvad er det, du skal sidde der spillet i dag? Jeg har siddet og spillet Fapping Bird. Jeg har siddet og spillet fapping. Oh my god, har jeg fundet endnu en spawner? Hvad for en slags form? Nej, det har jeg ikke. Det er en, Jeg det er en forstår- anden person, der... Jeg Eller har fundet en- en anden persons mine. Og hvad er det? Ikke i forhold til vores mine, vel? Min rekord der. Nej, Ja, han er på den samme rekord som men mig. hvis jeg følger mine her, kan jeg måske han- komme ind i en Ligesom anden by. A, siger, Og så kan jeg tage tingene fra den by det er ikke min rekord. og ting. Wow, det er langt en. Det var det, hun sagde i går. Tak, Christian. Bare fordi, at på lige tænke på, hvis jeg kommer tilbage i Østern. Jeg har slet en rekord. Jeg har slet en rekord. Okay. En lille x-ray glitch her. Nej, der er ikke noget der. Hvad skal jeg? Nej. Andet end at Kasper er her stadigvæk. Det er fantastisk. Ja. Han er sgu ved, ham den lille fyr der. What the fuck? Er vi lige faldet med 4 folk, eller hvad? Det tror jeg. Det er Nå, godt. Jeg pakker. Så længe, det var ellers ærgerligt. Undskyld. så længe der er nogen for... Jeg er stadigvæk fantastisk, Henry. Ved du hvad? Skal... Ja, Har hun fortjent hvis nogen jeg en? havde- Har hun fortjent hvis- nogen en? Ja, han skal lige have en ekstra klap. Du ved godt, der er 60, der har set dine videoer, ikke? Det er ret Lige på imponerende. livestreamen, ikke? Ret imponerende. Og jeg tror, Henry, han er fandme en god fan. Henry, du har sgu lige opgraderet. Klar? Ja. Kan jeg se det her 2 fingre? 4 fingre, jeg kan ikke tælle. Skal lige huske på, at den er 10 sekunder. Ups, der missede. Ej, der kom den. Der kom den sgu, ja. Hvad er den lige her? Den stopper. Hos mig er den længere tid om det. Det går nok lidt an på, hvor man er i verden. Ja. Ja. Lavede du et hjerte? Ja, jeg prøver det i hvert fald. Nå. Love's in the air. Love's in the air. Kan du gå Rasmus homoseksuel? Nej. Kun på hverdag, og det er weekend nu, så. Kun på de dage, der slutter forbi. Ja. Ja. Hvad nu, når jeg er overblind? Kan jeg så slet ikke ramme G-punktet på en kvinde? Nej, fordi så vil det jo være... Så! Du er kun... Du er kun ordblind jo, du er ikke bogstavblind jo. Jeg kommer til at slå hans rekord, så han ikke skal... At den der pisse irriterende der. Jeg har lille rekord. Nej. Lille rekord. Hvordan kan det være, at blive ved med at høre den der døende Ender Dragon lyd? Hvad? Ja. Hvorfor? Jeg tror, det er en feature i opdateringen, at du kan høre, væsener og det er omgivelserne, der siger sådan. Det er jo Og det er garanteret, fordi du er nede i en mine. sikkert. Sådan det. Netop, hvad har vi herovre? Vi har sådan lidt... Mobber de der, Hva? Henriette? Men det var helt forstændigt for. Ja. Henriette? Mobber de der? Hvad? Mobber de der?
Hvad siger du? Mobber de der? Nej. Nå. Det lød bare sådan med ham der siger, at han har slået din rekord. Det var bare sådan, han er god som Flappy Bird, og jeg er god som Flappy Bird, og så. Jeg har lige spillet Flappy Bird. Jeg tror heller ikke, jeg prøver det der Flappy Bird der. Det lyder altså også lidt klamt. Ja. Altså hvad med, nu hvor vi har fortalt det, så er det sikkert en, der render hen og laver sådan et spil, det er Flappy Bird. Garanteret. Det er hårdt at være YouTuber nu til dags. Plank. Jeg har ikke nogen jernpickaxe. Jeg havde glemt at fjerne lidt jord. Jeg har ikke mit jern på. Men det kan Det var ikke så godt. Her kommer jernet. Sådan der. Her så er det Jeg skal snart have noget lys hernede. snart have noget lys nede i bukserne. Ej, jeg synes hele tiden, når du får det ned i bukserne, hvad fuck skal der for det? Det ved jeg ikke. Jeg må have haft et eller andet med bukser, da jeg var mindre. Jeg havde noget med bukser. Okay. Men så holdt jeg også op med at gå med dem. Det kan jeg slet ikke klare. Nej. Efter episoden der, så kunne jeg bare ikke holde ud og have dem på længere. Nej! Ja! Nej, så døde jeg alligevel. Fuck det. Fuck noget lort. Så ham dø. Stod der nogen sjove beskeder? Hvorfor sker der ikke nogen af de der sjove beskeder længere, mand? Det ved jeg ikke. I kan ikke være det bekendt. Kæft, der ligger meget rod hernede. Ja, det er mit. Dit rod. Mit Rod råd. op efter dig. Jeg mangler nogle stone breaks. Dem kan jeg lige så godt hente med det samme. Samler du alt mit op, eller hvad? Nej. Ja. Men det ligger flyder, så jeg er nødt til det. Bare jeg får dem igen. Samler du alt mit op? Nej, det gør jeg ikke. Kun det vigtige. Kun alt det der er noget værdi. Ja. Hey, kan du ikke lige rette med min punkt der? Jo. Hey, også pengene. Nå, kan jeg få mine ting? Nej. Jeg har ikke dine ting. Bye bye. Okay, hej Kasper. Og jeg tror faktisk, Kasper han gik der. Ja, det gjorde han. Det tror jeg i hvert fald. Boy. Men jeg synes, det er rart, at han var så lang tid her. Altså, Ja. jeg håber virkelig, at han kommer igen en dag. Ja. Og høre på vores bonersnak. Ja. Det er jo det efterhånden det eneste, vi gør jo. Jeg snakker om boners. I er sådan en rigtig bonerbande. Vi er the worstest bonerbande. Har jeg fået det hele? Mm. Hvis jeg ikke har fået det hele, så kan jeg se det, fordi jeg ved, hvordan det så ud. Jeg har det på optagelse for helvede. Okay, der mangler 2 stone breaks. Værsgo. Tak. Og jeg skal lige have noget vand ud over det der. Sådan der. Og en skov. Der er en blomst hernede, der står og holder lavaen væk. Det er sgu en blomst, der... Det er security. Det er security flower lige der. Den vil jeg sgu gerne lige have med mig. Sådan In der. your face. /security flower. Jeg vil se det ud over alt. Det bliver den nye sikkerhedsvagt. Diskoteker og sådan noget, de sætter lige en blomst ud for os og alle. Oh shit, der er en blomst, kom væk. Du må ellers se, at jeg kom væk. Jeg har pollenenergi, hold dig væk. Dårlig jokes nummer 1. Har du flere... hvem tog alt det smeltede sten ud af ovnen? Det gør jeg. Kan jeg ikke få stone breaks, tak? Julemanden havde brug for det. Jeg er allerede i gang med at bygge for dig. Fantastisk. Du kan bare smide det ned i hullet, så skal jeg nok drive. Det ser godt nok sort ud, det her. Der er lang vej igen. Her kan det folk jo gider at se på, at vi laver den her gang her. Det ved jeg ikke. Det må du høre dem om. Nå. Det må vi jo bare tage med. Så. Ja. Altså, så laver vi noget andet. Ja. Hvad så? Skulle vi giftes, Henriette? Nej. Ej, hvor er du kedelig. Så kan vi gifte os. Vi griner. Au. Jeg var vist den rekord her. Oh god, jeg vil Absolut. jeg er ved at glemme min madpakke igen. Jeg har Shit. fået den. Tak for.
Tak skal du have, søde. Jeg er ved at glemme min madpakke igen. Det er ikke godt. Okay, ved jeg går bare hjem igen. Jeg sætter et waypoint her. Dink, og så skal der jo homo, og Jeg skal altså have alle de der features, du har med minimappet og det. Hvad kom det op på? 50 kroner. Man. det kunne jeg så ikke, fordi jeg er døende, så tillader den ikke. Okay, jamen så stiller vi os der herover, og så... Hvorfor kan du ikke sætte et waypoint? Jeg kunne godt se waypoint, men jeg kunne ikke teleportere hjem igen. Måske kan jeg nå TPA. Til mig? Ja, hold. Skynd dig. Fuck, det kan jeg ikke nå. TPA klip. Nej, fordi når du er ved at dø, så rykker du dig hele tiden, så kan du ikke gøre det. Oh my god. Ja, farvel. Nej, det må du ikke, Henriette. Det er så pinligt. Jeg har ikke lavet det færdigt. Pinligt. Hvad? Henriette, kan du ikke se helt derovre? Prøv at kigge derovre. Fuck. Nå. Jeg har en idé. Ja, jeg graver mig ind her. Oh. Det er den hurtigste idé. Jeg burde måske sætte mit home inde i huset. Okay. God idé. Og så skal jeg lige bruge en pickaxe. Hvorfor er du sat i hjørnet egentlig? Der behøver ikke at være i hjørnet. Det er spild af stone. Slaps. Jeg har hentet mine ting, og så kommer jeg tilbage igen, og så ser jeg, hvad I laver her. I små bavianer der. Så, okay, det var faktisk ikke så langt væk. Det kan jeg godt overleve. Tror jeg. Noget du har set det? Nej, det er smart ved min minimap, det er, at den har det, der hedder Death Point, der viser, hvor du døde sidst. Smart. Mm. Jeg skal have de der features med minimappet og point setters. Ja. Og så skal vi snart have fundet ud af, hvordan jeg kan få den der, hvor den tager noget, der ligner det, jeg har i inventoryen. Ja, det kræves lige, at den bliver opdateret til en rigtig version af Minecraft først, og det er sgu Det er noget værd lort, at man skal vente på det skidt. Ja. Det var meget smart, hvis der blev opfundet en måde, hvor man bare kunne lægge hvilken som helst version ind, og så installerede den det. Altså, at Mojang lavede et system, der var det samme, selvom det blev ændret. Okay, det lyder faktisk det lyder underligt. Jamen, det er ligesom med kraftens bekæmpelse, altså hvis... Du skal jo have nogle programmører, der har noget at lave, for ellers så... Er det svært? Ja, 65. Så er det ikke noget job. Tænk dig, hvis kraftens bekæmpelse, de havde opfundet... Jeg tror, at kraftens bekæmpelse, de faktisk har opfundet en god måde kraft for lang tid siden. Ingen skal på. De vil bare ikke sige det på grund af, så mister de deres job. Tænk dig. Ja. Når de skal ud og søge job, så er det bare sådan en... Nå, jeg kan se, du har arbejdet med kraft i kraftens bekæmpelse. Ja. Har du andet? Fuck. Shit, jeg fik et chok. Hvad nu? Jamen, jeg troede lige, jeg skulle til at falde til min død der igen. Nej, hvad laver du der, Swampy? Er du sådan en lille Swampy der? Ja, du er en god lille... Man får bare lyst til at kigge på livestreamen. Jeg vil se, når han falder. Du er en god lille Swampy, sådan der. Kom ind. Ups, yes. Okay, så er mine ting igen. Så tykker lige lidt på kød der. Jeg blev ikke forgiftet. Hvem var det, der kom ind? Det var min mor. Hej, Rasmus' mor. Okay, klar. Han har headset på, det ved jeg godt. Ja, hun er også lige gået, så... Rasmus, du skal ikke... Nå. Kras. Ja. Nu har jeg lige brugt alt det, du har lavet stå til mig. Hvor langt er vi? Med nogle flere. Sådan der. Jeg tager afsted. Søde. Henriette, Hvad? hvor langt er du med stone slabs? Eller stone breaks? Ikke en skid. Ikke en skid. Ikke en skid.
På den tidspunkt skal vi nok lave de der automatiske smelteovne. Ja, det kunne være en Nu god kan idé. du få den også dig, ikke? Ikke? Ja, ja. Hold da op, der blev nok opgraderet herinde. Jesus Christ. Det er der, man bare laver alt forkert lige meget, hvad man laver. Ja. For det. Hvis jeg skal spille, så skal jeg sidde sådan op på bordet, hvis jeg spiller sådan der. Ellers okay. Blink. Men den til tryk på en knap. De ovne, de behøver sikkert være til evig tid. Jeg sætter dem bare lige ned for app der. Jeg ved ikke lige hvorfor jeg satte den sådan der. Det ligner et bat, eller en fluesmæk eller sådan noget. 3, så skal jeg 2 mere. Har du lidt til mig, Henriette? Jeg har masser. Jeg lægger over i den der kiste der. Fantastisk. Der var noget der. Det er den måde, man kan høre det holdes på. Fantastisk. Fantastisk. Der var den. Jeg kom i tanke om, at jeg havde den der protectorblomst med. Sådan. Så den kunne du lige smide. Ja, ding, så har vi lige sådan en protectorblomst ude foran huset. Så den vil stå og skræmme alle væk. Så kommer lige sådan en creeper ind. Nej, jeg har pollenenergi. Ja. Blomst og alt andet er væk. Ja. Det er det nye Vanish. Eller, nej, nye Bang. Bang! Bang, og snavset er væk. Okay. Jeg tror lige, vi spiller det selv. Nej, det skal jeg sgu. Bang! Silly Bang. Creeper approved. Bang! Og så er terrænet væk. Det tror jeg er Creeperens motto. Det er sikkert Creeper, der står bag Silly Bang. Okay, her, drenge. Vi skal altså have lavet en ny slags måde, vi kan frygte folk på. Jeg har hørt, at det skulle være moderne og kunne få snavs væk meget hurtigt. Vi tager det! Og folk de bliver meget bange over for, at der faktisk er nogle produkter, der er så stærke, at de kan fjerne det med det samme. Du er hele tiden på 11. Vi laver et produkt, der siger, at det kan rengøre alt, men i virkeligheden så smører det bare ind i chilisauce. Ja, det skal være så hot, at selv hvad hedder de? Blazerne? Ja, Blaze. Blaze. Oh my god, De brænder sig på det. Ja. Og de er ellers fyldt med el. Ja. Jeg tror faktisk, vi ikke har flere, der ser med. Andet end hvis Henry stadigvæk er med. Henry, hvis du er med, så skriv lige. Vi kan godt lide, når du skriver. Jeg ser altid med. Fantastisk. Nå, Henry. Nu når du er med, altid. Har du så haft et spørgsmål, et eller andet, vi skulle svare på, som du ikke rigtig fik svar på i vores livestream? Sidste livestream. De sidste par livestream, han har været med mange gange, har han ikke? Jo. Han er trofast. Nå. Jeg troede, Nej, han har ikke nogen... Jeg troede, han var Valter. Okay. Det der tror jeg, vi laver til jernblokke, så fylder det ikke nær så meget. Og det kan godt ligne, at ting ikke fylder meget. Men hvordan ser du, at vores livestream egentlig er åben? Nu bliver jeg nysgerrig. Hvordan får du det at vide? Er det gennem Facebook? Ser du på en af vores Facebookere, eller er det bare sådan tilfældigt, at du lige ser, nu er livestreamen tændt? Eller er du followed? Det kunne også være en mulighed.
Jamen får han det så ikke på en mail? Jo, han får det på mail. Hvor meget? Den er 8. Okay, det kan godt bruges endnu. Nå det da. Jamen, jeg har da godt nok været i gang hernede, ser det ud til. Hvor nede? Ja, nede i kælderdelen. Ja, jeg er godt i gang. Jeg arbejder på det. Så. Okay. Shit, jeg var ved at falde ud. Ja, det var også på et tidspunkt. Og jeg gjorde det også. Jeg var lige ved det på et tidspunkt med, og jeg gjorde det også. Jamen, jeg gjorde det, fordi jeg var lige ved at gøre det, og så gjorde jeg det. Og hvad så? Ja, Hvad laver tøsen egentlig? det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad tøstene laver. Vi snakker bare. Jeg spiller Flappy Bird. Flappy Bird. Vi slår bare lyden fra, for det I behøver ikke at høre, hvad vi snakker om. Ja, det er fint. Nå, så I snakker om os. Nej. Lyver du nu? Nej. Måske. Du ved godt, du ikke må lyve. Nej. Jeg ser ikke over for mig. Nå, jeg kender dig ikke. Det var da særligt. Nå, hvorfor det? Fordi så har du ikke set min YouTube. Wow. Det er rigtigt. Det er sgu da rigtigt. Hvis hun kendte mig, så havde hun set min YouTube. Ja. Det har jeg ikke. Fuck! Okay. Øj, for det er et slemt ord, nå. Ej, det bruger vi alle sammen. Så fuck Ja, det. nogle gange flere end en gang på en dag. Ja, nogle gange så, ja, flere gange i minuttet. Fuck. Ja. I F-bomb-komboen. Sådan. Jeg har faktisk et spørgsmål. Ja. Det er dine briller. Ja. Hvad styrke har du? Det ved jeg ikke, faktisk. Plus Er det sådan? Det er plus i hvert fald. Okay, så når du tager dem af, så kan du se ting, der er meget langt væk. Ja. Men grunden til, at jeg fik briller, det var, fordi jeg begyndte at se dobbelt, og det var jeg ikke så skideskægt. Så er glassen specielt drejet eller sådan noget. Ja. Det gætter jeg i hvert fald på. I hvert fald sørger for, at jeg ikke ser dobbelt, så Det var altid rart. det er det. Og hvor lang tid har vi været i gang? Lang tid i hvert fald. Jeg tror, vi startede sådan, var det ikke? Nej, vent lige lidt. Henrik, hvor lang tid har vi været i gang? Jeg tror, det er sådan en 1,5 time, hvis jeg selv skulle komme med et bud, men Skal lige se, hvor lang tid han vil sige. Det kunne være sejt at se, om han vidste, hvor lang tid vi har været i gang. det er sådan en lille quiz til jer. Vi kender ikke selv svaret. Snart 2 timer. Fantastisk. Okay. Det passer også meget godt. Når klokken den er halv, så har vi været i gang i 2 timer. Ja, det lyder lovende. Ja. Så holder jeg nok lige en lille pause med, at jeg optager. Fordi så kan jeg lige lave et mellempoint der. Ja. Sådan så det ikke bliver for store filer, jeg skal sidde og redigere i. Ja. Og vi stopper ikke for livestream, vi livestreamer videre, men jeg slukker for min optagelse bare lige hurtigt. Ja. Lige for at splitte op. Okay, lort. Og så strækker vi os lige sådan der. Yes. Og skal jeg lige være med på den? Jeg har lige et spørgsmål, Holst. Ja. Når du strækker dig, Ja. alt det trækker du så indad, altså bliver du højere? Når du så strækker, så din mave der, den trækker sig lige ind og skubber massen opad i stedet for udad. Det er faktisk, jeg skulle faktisk gå og strække mig hele tiden, fordi så ser jeg faktisk pæn ud. Ja. Jamen, hvad hedder det, Henry? Hvad laver du så, imens du sidder og ser vores livestream? Ser du bare sådan... Sidder du Det er selv da- og spiller det er da en Minecraft god og bare får livestream. lyst til det, eller? Det er en god livestream. Sådan
Oh my god, jeg har aldrig lagt mærke til, når man står helt oppe i skærmen, så er det som om at have... Hvad siger han, Holst? Er du gay? Rasmus, er du gay? Nej, vi er Ikke så vidt jeg ved. Min ægtekæreste, hun ville godt nok være lidt sur, hvis jeg var gay. Hvorfor havde du næsen så tæt på? Fordi ting... Goddag, Boner Fyre. Det er en flot sko, du har der. Jamen, hvis du lige holder det derovre, så vil jeg lige så stille komme op bagved og stikke det her svær op bag i dig. Men hvorfor tror du, vi er gay? Eller hvorfor spørger du, om vi er gay? Au. Au. Klonk. Fordi I lyder så søde sammen. Fuck noget. Nej, det er vi ikke. Vi er ikke gay. Nej. Jeg tror bare, vi er gode til at optage sammen. Ja. Vi ved nogenlunde, hvad de forskellige respons skal være. Jeg tror det der er mest galt med os, det er, at vi bare er sådan lidt bløde i bolden. Oh, yeah. Vi er meget bløde i bolden. Er du sindssyg, mand? Filen, der kommer sgu ind og blotter hans boner midt ind i vores hus, og det der åndssvagt, det der. Er han inde i vores hus? Ja, han skulle ind i vores hus, så trænger lige buksen ned, whip, og så var der skidt en boner der. Det er Okay, det simpelthen, lyder faktisk lidt gay, det der. det lyder simpelthen så lækkert. Det lyder ikke ulækkert, det lyder bare gay. Okay. Cool. Jeg kan ikke nyde det. Har I så kærester, eller bare en flirt? Nej, Nej, desværre ikke. Man kunne godt ønske det. Jeg er sådan lidt halvtyk, så... Piger er ikke det, jeg bader mig i lige for tiden. nej, heller ikke fra min side af. Nej. Jeg tror bare, at de fleste kvinder tror vi, eller synes vi er for mærkelige. Ja. Nej, de synes vi er alt for gode for dem. Ja, nemlig. Og sådan en. Nej, vi kan ikke være sammen med jer. Hvorfor ikke? Ja, vi synes, at I er for cool. I er sgu for cool. Ja, vi vil bare totalt blegne. Ved siden af jer. Vi er intet værd. Vi er som en gammel pakke Mariekiks. Ja, det er intet værd. Fucking fucking good, man. Det er som rekord. Nej, du skal... Så skal du gøre det på min i hvert fald. Det kan jeg ikke. Du kan ikke komme op på en. Fuck. Hvad hedder det? Ja, der kommer Heyday til mobilen. Mhm. Til Android, ja. Nice. Det er et stykke tid siden. Sådan det. Går vi lige ud og Eller giver sådan. liv til veden. Hvad? Vi spiller Au! Jesus Christ. Skeletter, de vil aldrig lade mig være i fred. Men Henry, har du en kæreste? Når du spørger os? Så Eller en flirt? Ja. Det gik godt nok hurtigt. Er det ladet røget ned, eller hvad? hvad? Er det ladet røget ned, for jeg synes, han svarer ret hurtigt. Det kan godt være. Det ville være vildt underligt, hvis de svarede, før vi helt taget stillede spørgsmålet. Ja, det er det, jeg tænker. Det kunne være virkelig syret. Sådan... Hey, ved... Ja. Wow. Nå, men helt seriøst. Det må være sat ned til omkring 2 sekunder, fordi at
2 sekunder efter jeg havde stillet spørgsmålet, så var det bare ja. Ja. Bare ja. Au. Nej, ja, der har jeg ikke brug for lige nu. Gå med der. Det er så ikke brug for nogen af dem her herude. I fyre stinker. Gå med jer. Sådan der. Jeg smutter ned i hullet her. Det var mere hjerter livestreamer end mig. Ja. Sidder og spiller Flappy Bird, fordi Christina har slået en rekord. Så nu er det hævnens time, eller hvad? Jeg vil ikke høre noget Christina. Jeg har okay med, hun har slået den, men jeg vil gerne have slået en af mine... en, jeg går på efterskolen også rekord. Okay. Eller vi har den samme rekord, men jeg vil gerne slå ham. Ja. Jamen det er bare lige en knyttet næve og sådan. Nå. Okay. Ser I med, piger? Hvad? Ser I med, piger? Der er et spørgsmål til dig, Holst, ser det ud til. Ja. Hvad? Hvad er det? Gå ind på livestream og kig. Ja, på min Mac. Men ja, Henrik. Det skal vi. Meget endda. Hvad? Ikke noget, det er bare Henrik. Svarer du på spørgsmålet, eller hvad? Ja. Hvad var spørgsmålet? Er I på livestream, eller hvad? Ja. Nå, okay. Nej, hvad var spørgsmålet, Holst? Kan du godt lide hende? Gå ind på livestream. Det kan jeg jo ikke, fordi hvis jeg går ind, så er det jo slettet. Hvorfor det? Nå, Det ja. forstår jeg ikke. Der bliver ikke vist. Den viser ikke hele historien i chatten. Hvorfor gør den ikke det? Ja, det er egentlig meget sjovt, men det gør den ikke. Ja. Der vi go, der var et spørgsmål, sådan der. Ingen. Det står der på siden. Hvordan går vi derind? Nede i... Så... Der. Så hvordan kommer det her ned til at fungere, når du er færdigholdt? Så er den forskellige lag for hver gang trappen knækker, eller hvad? Ja, det tror jeg. Jeg ved ikke rigtig, hvordan. Ja, det sådan kan jeg hele tiden. Og hvad var det, du svarede, Holst? Ja, det er det. Hvad sagde han? Han sagde ja meget. Altså, lydlyd, eller... Lydlyd. Eller hvad snakker du om? Jeg tror, hun spørger, om du kan vise hende på en kraftig måde, eller lige en som ven. Okay. Det kan også indikere den som bare lidt for privat. Oh fuck. Okay. Nej, Det er jeg sgu ikke. Han er generet. Jeg rødmer garanteret i hele fjeset lige nu. Så er godt dig, vi kan Jeg er så facecam glad på. for, at jeg ikke har facecam på nu lige nu. nej. Jeg må rømme. Jeg spiller Flappy Bird. Så skal jeg lige bruge den her, og så skal vi plante det igen. Og, Nej, jeg skal ikke spise det, jeg skal plante det. Nej, jeg skal ikke spise det, jeg skal plante det. Jeg må holde op med at spise det, det er bare alt for lækkert. Jeg skal lige klappe. Det lyder som en telefon, der klasker ud mod jorden. Jeg blev sur på min Flappy Bird. Det... Jeg tror vi indikerer den som lidt for privat, Henry. det var.
Jo, men okay. Ja, du har ret. Jeg tror det læge er meget lille. Det gik i hvert fald hurtigt, det der. Ja, nemlig. Det er det. Men det andet der, vi snakkede om, tror du ikke også, det passer? Lidt, måske? Har du noget? Det var da I... Jeg tror ikke, I hørte det, da vi snakkede om det. Hvad for noget? Ja, det er jo det. Hemmeligheder. Jeg ved det. Det er en god vinkel, Rolig, det har ikke noget at gøre med dig. det er en god vinkel jeg fik her. Nej, Stones lad Altså, hvis det var det, I snakkede om. Nu bliver hun nysgerrig. Vi er begge to blevet nysgerrige. I kender slet ikke piger, hvis I ikke tror, det vi bliver nysgerrige. Jeg ved godt, I bliver nysgerrig. Så sig du, hvad det var. Jamen, det er jo det, der er det sjove, det er, når man kan drikke med det. Hvor er de der stone dips? Jeg ved ikke. Må jeg ikke få nogen, eller hvad? Jeg har ikke nogen. Har du ikke nogen? Jeg har ikke nogen. Så er der også lige et smær. Hvor er alle dem, jeg så har sat over Smager. tidligere? Der var lige et smær der. Okay. Det er det svære hedder for nu, det her smær. Jeg prøver at sige smørsvær, men jeg kommer til at blande ordene sammen, så det bliver til smær. Hyggeligt. Vinduet. Så tager de en. Jeg åbner lige vinduet, det er faktisk mega Ja, varmt. så der kommer jeg igen til at op på 100.000. Det er en aftale. Men Henry, hvor gammel er du egentlig? Kan lige se, hvor det går nu. Ja, det er et delay i hvert fald for mig, for det er et stykke tid siden. Jeg tror, det er sådan 10-15 sekunder bagud nu. Hvor god er du egentlig til engelsk? Nej? Nej. Christina. Og det ved jeg ikke. How Ikke min good are stærk you? side. It's not your strong side. Nej, det er det ikke. Okay, right. 16? But Kom. do you think about it, Rasmus? Hvad? Do you think I have right? Yeah. Yes. About what? Properly? Maybe About what? about the little thing I have Oh, yes. sent yes, you yes, yes. because of the big delay. Yes. Yeah. Oh my god. Du fik svar på dit spørgsmål, Holst. Synes du, hvad det er, jeg snakkede om? Yes, nice. What? Jeg snakker om sådan nogle små grønne ærter. De smager ikke særlig godt. Nej. Det kommer an på, hvordan man laver dem. Jeg har ikke smagt dem, så det ved jeg faktisk ikke. Har du ikke smagt ærter? Nej, Har du ikke smagt ærter? Hvordan kan man ikke smage ærter? det ved jeg ikke. Det er ikke at smage af Jeg det. spiser det bare ikke. Henrik, kan du lide ærter? Hvad? Hvad det? What? What? Hey, piger, ser I stadigvæk med? Hvad? Ser du stadigvæk med? Jeg siger ikke noget. Ser du med i vores streaming? Nej, Ser... Gør I ikke? men jeg gør ikke. Jeg sidder og spiller på hendes MacBook. Nej, men sidder hun og ser streamen? Nej, hun er ikke. Okay. Nej, gjorde hun før. Og kører den stadig? Nej, der kører ikke nogen stream. Au. Okay. Nu fik han Der noget. kører hendes Minecraft ved siden af på en anden computer. Okay. Hey, kan du ikke lige se, om hun har nogle af de der stone breaks? Det ved jeg jo ikke, hvad jeg vil. Det er sådan nogle firkantede klodser med nogle streger indeni. Ja, det ved jeg ikke, hvor. Skal vi ikke dræbe hende for at få dem? Jeg vil jo en. Nej, jeg dræber hende ikke roligt. Aha. Jeg kan totalt få en kamp op med det her.
Hex. Jeg skulle stoppe. Smid en Mit potion. navn er Holst. Vi ses! Smid en potion, Hex. Okay, lige meget. Fint. Nej, du skal ikke smide en langsomhed på mig. Skyd. Hvad sidder I og snakker om, mobbier? Skyd. Skelet for helvede. Skyd. Skyd nu for helvede. Hallo? Hvorfor? Sådan der. Nå, okay, det kan du Sidder så. I og bagtaler os, eller hvad? Hvem snakker du til, Holst? Nej. Jamen, jeg sidder og spiller. Ja, men før? Før? Men hvem skulle jeg snakke med Henriette her, ikke? Nej, men da Henriette var. Men vi snakker... Sad I og bagtalte os, hva'? Nej, vi snakker om nogle venner. Ah, ja. Okay. Au. Au. Det er fair enough. Au. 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 Mhm. Okay, det er ikke ret det her. Mm-hmm. Jeg er ligesom nysgerrig, som I er. Ej, hvis du siger, hvad I snakker om, skal jeg nok sige, hvad det var, vi snakkede om. Au. Jeg ved ikke, om det er en færdig deal. Nå, Især ikke, når jeg skal sige det først, jo. hvorfor? Fordi så kan du vælge ikke at sige det. Ja, det kunne jeg godt, men det gør jeg ikke. Jeg holder, hvad jeg lover. Vi overvejede bare nu skal jeg lige se noget. Jeg overvejede bare lige om Henry ikke var en ham. Ja, er det var en pige, eller hvad? Ja. Ej, det kunne være fedt. Kan vi få kønsplacering? Ja. Fordi jeg sad nemlig og tænkte, Ellers bliver Holstibom jo forvirret, det kan vi ikke have jo. jeg blev meget, meget hurtigt forvirret. Tro mig. Jeg skal bare lige tjekke, men er I stadigvæk på livestreamen? Nej, er vi det. Ja. Okay. Okay. Hvorfor er det sådan noget fuck den lort? Ej, jeg ligger der. Hvad? Men Henrik, kan vi ikke lige få en 2 sekunder. Kan vi ikke få en kønspræcisering, hvad du er? Det er en dreng. Nu går du bare ud på toppen. Det blev en dreng. Bare... Hey Rasmus, Ja. jeg spørger dig om ting. Ja. Du sidder med et vindue åbent, ikke? Hvad? Du sidder med et vindue åbent, ikke? Med livestream, ikke? Nå, jo, sådan et vindue. Ja, okay. Ja. Gælder du som en? Ja, jeg tæller også som en. Jeg ved ikke, om jeg kan sige, at jeg skal tælle som en admin eller sådan noget. Piger, Hvad? er I Henry? Nej. Nej. Nå, Men jeg er ikke med på livestream lige nu. okay. Jeg kunne vist ikke tælle som en... Som en ikke-viewer. Ikke mindre, jeg lukker vinduet i hvert fald, men jeg gider ikke, for så kan jeg ikke se chatten. Har vi noget kul? Noget mere kul, der ikke bliver brugt det sted? Det er 6 og noget. Hvad med de ovne her? Der var lige lidt der. Sådan der, og... Det der... Der. For lyset. Lad os bare begynde at samle det her. Nu kigger jeg med. Okay. Var den røget ud, eller hvad? Nej, jeg gad, fordi jeg kunne Okay. Hvad er det her? fylde op pop. Nå, jeg kunne lide ostepop. Det er ostepops. Nå, det er løgn, ikke? Nej, det er rigtigt. Jeg havde faktisk ikke popcorn. Jeg havde ikke popcorn. It doesn't matter. Nej, jeg synes bare, det kunne være. Det var smadret. Nej, men det er ikke sådan, det går. Det er skidt. Doesn't matter what? Nej, what? It doesn't matter. Jeg glemmer det. It's not what you... It's not unusual. Ja. Sådan var det. Hvordan er det nu, at den der anden er... what doesn't
Was that to kill you makes you stronger? Hvad spiste du? Hey, det der lys hen i den ene side, Ja, er bare gør det, ikke. er det en, sådan en af de der... Ej, det gør også ikke noget. Prøv lige at dreje dig rundt en gang. Nej. Ja, ej, på den anden side af huset hen ved søen, der kunne man se sådan 2 lysskær. Ja, det er Om mig, det der... var... Jeg har lige sat fakler rundt. Om Nej, huset. det var ikke lysskær, det var sådan ligesom sådan nogle af de der... En af de der... Jeg havde bare virkelig glemt, at du kunne lide det. Hvad så? Det gør sgu ikke noget. Ja. Hvorfor får du så dårligt af det? Det er sgu da lige meget. Bare, men du ikke får noget, jeg får. Jamen, det kan det vel lige meget. Au. It doesn't matter. Au. Kommer Det med. er fandme en sød veninde, du har. Har jeg en sød veninde? Ja, på grund af, at hun siger det sådan, Hvad for noget? at det gør lige meget, at du har glemt det. Det er sødt. Det er sødt gjort. Mm. Det var bedre, hvis hun var sådan totalt bitchy. You don't do that to my mama, bitch. Mm-hmm. Ej, jeg er ikke ligesom Henriette. Kommer lige. Get on. Er du ondt mod mig? Jeg er imod dig. Ja, Det var sandt. Det er noget helt andet. der ændrede det så lige. Der skiftede det lige. Ej, for helvede. For helvede. Hvad er det? Oh. Hvor meget er min balance på? Det ved jeg ikke. Og 2852. Jeg tjener langsomt penge. Det står lige pludselig også. Når du sådan står og bygger alt det der, har du så builder som job? Nej, fuck. Jeg dækker og... Ej. Det var ikke så godt. Nå, hvordan siger du live? Ja, det er det, der skal. Nå, jeg for helvede. 2 sekunder, der er en anden ting, jeg også har glemt. Jeg lige skal kigge på. Det var bare, han kan se, at det ikke er mig. Ja. Det er som om I bare har hængt penge op på som tapet. Hej og velkommen tilbage. Mit navn er Holst til Towny 2.0. Jeg ved ikke, hvad afsnit det er, fordi det er livestreaming, vi laver, skråstreg optagelse til det, så vi har bare kørt ud i en lang køre, når vi har optaget. Jeg kommer fra Fyn, Nordfyn. Ja, og så har vi stadigvæk Henry med, og jeg kommer fra Lolland. Kommer du fra Lolland, ikke? Ja, jeg kommer fra Lolland. Lalalala. Tja. Nå, hvordan staver du til Live? L-E... Sådan der. Jeg vil sende en besked med det. Det. Som har mærket. A-V-E. A-V-E. Live, og så D-I-G-E-R. You level in... Your level in... has been reset to no. Det ved jeg. Zero, and you have... okay. Og så skal man trykke join, og hvad hedder den? Jeg kan lide ost eller... Den hedder Builder. Sådan noget. Jeg elsker sådan noget. B-I... Jeg kan ikke Eller? bare ost eller sådan noget. Det kan jeg ikke. T-E-R. B-U-I-L-D-E-R. Nå, det kan jeg ikke. B-U-I-L-D-E-R. Jeg kan ikke bare tage en ost. Det burde være rigtigt. En ost nu. Nej. Holst has been joined builder. Så nu burde du tjene penge, når du bygger. Jeg spiser faktisk meget chips hele tiden. Det er også fantastisk. Det vil jeg heller ikke, men jeg synes bare, du kan se det. Det er stadig, vi kan spise det, fordi vi må gå i byen nu, ja. Hvad? Så det, altså, vi må gå i byen, ja. Så det er bare altid... Og så blev der lige hemmelighedskrammeri igen. Ja, det er fint. Hvad snakker de om? Er det spændende det her. Spænding stiger. Dong, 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 dong. Og det værste er, at jeg tror ikke engang, vi får det at vide bagefter. Nej. Jeg er også på skolen, jeg kan tage cheese med mig til mine forældre, og jeg tager virkelig meget på, at jeg vil gerne tage mig. Det var da en god information. Ja. Ja, men det vil vi jo nok alle sammen gøre.
Hvad delen? What? Hvad nu? Der er en creeper, hvor hovedet stod omvendt. Eller hvad? Ikke omvendt, men vendt på hovedet et øjeblik. What? Ja, det kan den sagtens nogle gange gøre. Jeg tror, den var... Henrik, er du stadigvæk med egentlig? Intet svar, også svar. Ja, den har fået lang delay på igen. Jeg har lige dræbt den omvendte hovedcreeper. Og du stiller først spørgsmålet her omkring. Ja, det er faktisk en meget stor delay. Ja. Undskyld, det var ikke for at være bitchy eller noget. Det var bare mig, der sidder og tænker. Han har ikke lige regnet delayed med. Undskyld. Hvad er det hernede? Okay. Så burde jeg gerne have stillet spørgsmålet, ikke? Ja, så burde du bare gerne have stillet det nu. For jeg har i hvert fald lige kravlet op i hullet, og det var nede i hullet, hvor du spurgte om det. Jeg ved, om jeg kan finde noget interessant. Jeg tror, jeg går sådan lidt ud i verden og kigger. Sådan noget. Ej, det er irriterende, jeg ikke kan huske, hvordan den går. Så, nu bliver Tavni ikke slettet de næste 4 dage. Glimrende. Men er han overhovedet med længere? Det ved jeg ikke. Han var dum at logge af. Ja. Det er bare, når du logger af, så kommer den her besked og var så dum at PvP-logge. Hvad så, piger? Ikke så meget. Snakker om at gå i byen, eller hvad? Nej, Det var faktisk det, vi snakkede om. nej, det gjorde vi. Men det var ikke på den måde. Nej, det var ja. Der Men er vist nogen, der har leget med World Edit her. Hvorfor? Det er fordi, der er sådan en stor kvadrat taget ud af vandet. Jeg har fået 2 til det. Ja, det der. Ja, vi kan Nej, det kan faktisk godt gøres med World, Ja, ikke det, som jeg ser. World Creatoren. Det synes jeg. Bare 2, jeg tror det. Hvad var? Det er smart. Jeg tror ikke, det jeg ser kan være et glitch i loadning. Ja, hvis du rejser snart i biografen. Hvorfor? Har du den Det ser billet rimelig der? eller hvad er det, rimelig overdrevet ud i forhold til, hvad man normalt ser. Men det kan selvfølgelig godt være, ikke fordi jeg ved det. Nå, forresten, jeg fik en af de der beskyttelsesblomster igen, så nu kan vi få dobbelt beskyttelsesblomstmagt. Sang han det. Det var fantastisk. Ej, det var ret fint. Du skulle prøve at tage med til rollespil en gang. Dobbelt beskyttelsesblomst. Ikke med om, jeg skal snakke med Maria på et tidspunkt. Hvem? Det er, hvad hedder det, en Josefs kone. Nej, Hvad? hvad hedder det? Så var Maria til det Josefs kone. Nå, Henrik, hvad? du svarede ikke på mit spørgsmål før. Ja, de kalder jo også mig, Henrik. Er det ikke rigtigt? Nej.